det vil kraftedme have det der fucking ungdomshus, eller også så fucking, ja, så ved jeg fandme ikke, hvad der sker. Så brænder vi byen af. Igen. Så brænder vi alle jeres biler af. Nå, alle jeres små søde biler, hva? You just can't help it. Nå, små søde rige mennesker med deres små søde biler. Så bliver de brændt af, hva? Men det er os der brænder af.